klar til kamp. Bevæbn jer med Baku-klip. Eller præsenter jeres Baku-rack og vælg kriger ud fra jeres samling. Bakugan Battle Brawlers er strategi og teknik. Bakugan Battle Brawlers. Slaget begynder her. Så er der en ny Cartoon Network Kids Hits. En CD med alle de største hits. Og en DVD propfyldt med de fedeste tegnefilm. Cartoon Network Kids Hits 8. Musik og tegnefilm. Plus sejt skoleskema og en børnebillet til Legoland. Hvis der er problemer, så er vi begge to klar. Vi kan klare det, for vi klarer det sammen. Og hvis der skal knækkes en nød,